Saudi-Arabien er et af de lande, som bare altid har været lukket for turister. De har nok bare haft alle deres oliepenge og tænkt, fint nok, vi overgår ikke at få nogen gæster. Men så lige pludselig ud af det blå åbnede de bare landet op, bød folk velkommen og er gået i gang med at bygge, jeg ved ikke hvor mange turistattraktioner. Ja, man skulle næsten tro, at de havde fået inspiration af deres naboer fra Dubai og har set, hvor mange penge de tjener på turister. Og så har de måske også indset, at olien slipper op en eller anden dag, og de bliver nødt til at tjene penge på noget andet. Men der er nok stadig lang vej til, at det bliver sådan den foretrukne turistdestination. Så spørgsmålet er, om det overhovedet er værd at besøge, og om der overhovedet er noget at lave som turist. Ja, det er så det, vi skal finde ud af. Vi skal på opdagelse, og jeg tænker, at vi starter med at tage derop. En af de helt store attraktioner hernede. Der er der ikke et øje herinde. Jeg tror, vi er de eneste turister i hele landet. Massivt. Yes. Billetter. Næste elevator. Der er 99 etager. Det er 300 meter højt. Ja. Ej, det er fedt. Man skal gå op over en bro. Ej. Okay, vi er faktisk rimelig højt. Er du tosset? Nej. Det føles som noget af det højeste, jeg nogensinde har været over. Det kan næsten kun være hovedgade gennem hele byen. Prøv lige at tænke. Så vil jeg godt vide med, den hedder King Abdul Aziz Vej. King Falit, er det ikke der, han hedder? Det kan hurtigt finde ud. Ja. Den hedder King Fat. Fat. Vi kan godt lide at navngive alting efter kongerne. Det er også Kingdom Tower, det her. Altså, det føles helt vildt, at det er der. Hvorfor vildere end normale bakker, der går ned af? At den her bakke, den hænger så i 300 meters højde, så ja, det gør det da. Svejer det? Svejer bygningen? Det håber jeg det ikke. Det er en fin lille detalje, de har lavet, som lige gør det lidt mere spændende, fordi det er lidt smalt. Ikke sådan, ja, det er også udsigten, man kommer herop for jo, men de vælger alligevel lige at lave en lille bakke henover en lille bro. Ja, man skal også selv hen og trykke på knappen, når man skal ned i den her. Og så er det bare at stå og vente. Syn! Hallo. Ja. Jeg er så åndssvagt. Det er godt, du selv kan se det. Nå, her er lidt mad der. Det er helt galt, Mathias, det her. Det er helt tovligt. Altså, hvad sker der? Jeg har købt sodavand. Hvorfor har du også købt sodavand? Jeg har købt en sodavand her, jeg siger til dig. Jeg henter sodavand, og så føler jeg, så du siger, at jeg går på toilet. Hvorfor har du kun købt én? Det er så, vi sparer på pengene, og så sagde jeg til gengæld uden isterninger. Og så tænkte jeg, okay, så må én stor være nok, så sparer vi jo penge. Hvad gav du for din? Jeg gav 8 for en stor. Hvad gav okay, du for en? Også jamen, det er samme pris. Hej! Det er jo faktisk mærkeligt, at det ligner en stor øloplukker, i og med, de drikker ikke eller andet her. Men vi har fået noget mad i hvert fald. Og nogle sodavand. Jeg har bestilt 2 chicken shawarma. Ja, den ene er vel til mig. Hvorfor tror du, den ene er til dig? Du kan da ikke bare bestille én sodavand og 2 til dig selv. Så tager du sådan en mukkert der. En sølvpapirskikkert. Jeg kalder den en arm. Altså, hvad er det også for et tidspunkt at stoppe sætningen på? Nu endte det jo med, at du bare sagde, at du kan få 6. Der går en af os lavere. Hallo! Hallo! Prøv at se, de kommer løbende. Hallo! Hallo! You want a cookie? So I just bought this. You'll have a good time. Yeah! Hvad så? What I want? For det er nogen. Yes, that's me. Okay, yeah. How are you? Skal vi ikke bare købe hele lortet? Du har så købt 3 til dig selv, kan jeg se. Thank you very much. Er det den her? Det er en lækker, lækker Toyota. Vi skal nemlig ud til noget ørken, halløj. Jeg tror altså, jeg sidder forrest. Nej, det tror du ikke. Du kan spørge, om du må. Nej, det gør jeg sgu. Can I have the front seat? Nej. Han kigger før, jeg vil hellere have de andre, men jeg tror, det er bedre. Okay, men hvorfor skal jeg? Ja, så skal jeg sidde her alene. Ja, så skal jeg sidde her alene.
Jamen, jeg er blevet placeret her om bagved. De skal sidde tre der. Så sidder Palu helt over foran, og så har jeg det hele her om bagved. Åh, så er der tre ind der i midten. Jeg har det meget fint. How are you? Hi guys. Good. What do you have to say about this place? It's excited. Nice place. The weather is good. Is the weather good? Yeah. Vi har gjort et stop. Mamma sidder stadig bag. Mamma, er du stadig med? What should I say? Skyer i Saudi-Arabien. Det er ikke, hvad jeg forbinder med det. Det er så skuld, man. Vi skal lige bytte briller. Åh, nu stiller han mine briller. Nej, nu har jeg sat mig aldrig set mand. Hold nu, pillerne er lukket. Kameler, venner. Nej, hvad laver I der? Ja, ja. Nu løber de, nu løber de. Nej, den jagter. Det er altså lidt skørt her i Saudi-Arabien. Hvad står der kameler? Der er en skruesvejen, vi kører på. Nå, så er der frokost. Hvad er det, du står og spiser? Ej, hvad sker der? Åh, god. Ej, den står på hovedet. Helt ind på vinduet. You can open the window and they can come into you. No. What if it bites? How can he come? Det var dejligt, jeg også måtte komme med. Åh, ja, undskyld. Man kan fandme kravle ned i et hul hernede. Oh my god, yes problems. Oh my god, yeah. Thank you. Oh, oxygen. Take care. For how long have you been down there? There's down 2 meters inside 100 meters. But how long have you been down there? Oh, she goes, years? No. Nej, der var lige lidt med humoren der, der ikke rigtig lige... jeg synes, det var meget sjovt. Hvor prøver vi? Jeg er nede med dig. Jeg ved ikke helt, hvor det fører hen. Nej, det ved jeg ved gudgrød heller ikke. Kommer du? Nej, jeg bliver hoppet. Is it safe? Ja. Fy. Det er da en voldsom varme. Det lugter ligesom Anders Regnskov. Og der er flagmus. Der er flagmus. Ej, skal vi gå der nu? Ja. What was that? Ej, prøv at tænke mig, om der kan sidde en flagmus i alle de huller. Ja. Hvor er det klamt. Hello. What? Rats. Nej. Hold kæft, der hænger rotter. Det er vildt. Hold da op. Guys, nice. Der står bare lyset i mit hoved, jo. Hva? Nu vil jeg ikke se noget den næste halve time. Jeg tror bedre af den. Nej, det gjorde du jo netop ikke. You're capturing it. Could be useful. Wow, so many. What? Jeg står stadig og kigger lidt. Hvad var det? I don't know. Nobody was there. Rygterne er begyndt at gå på, at der er noget, der rører ved ens ankler hernede i hulen. Nej, godt ikke. Åh, så kommer man op igen. Okay, nu bliver det lige lidt seriøst. Nej, ikke lige her. Okay, ja. Yes, det så stejlt ud her. Det er stejlt, men ikke sådan noget. Nej, det er lige, at man kunne krasse af, hvis man faldt ud her. Men der skulle vist være sådan et sted, fordi det er ligesom det, vi har booket turen for. Noget, der hedder Edge of the World, hvor man ligesom kan komme ud og stå. Hold da kæft. Ej, det er derude. Be careful. Ej, det er et vildt sted, det her. Fuldstændig vanvittigt. Der er jo 300-400 meter ned. Det er jo bare vanvittigt flot. Og så prøv at tænke sig, at der var fyldt med olie herude. Der begynder at regne. It's raining. It's rain. Is that rain or oil? It's raining. Kom til Saudi. Jeg troede slet ikke, det kunne regne her. Man skal dælme også passe på. Man kan jo sagtens skride. Og der er løs sten, vil du mærke. Shit, vi er tæt på kanten. Ej, vil det blive en prank? Mommi, er du okay? Hold da kæft, det kunne have gået grueligt galt i dag. Vær forsigtig, mommi. Du er jo lidt skrøbelig. Er vi helt heroppe nu? Ja. Nå. Det er ikke nok. Det er bare som om, det er så lidt vildere ud, når man står derinde. Her kan man ikke rigtig fornemme på samme måde, hvor langt man er ude. Du kan da bare gå derned og så kigge lige ud over. Men jeg giver dig ret i, at der er lige på meter ud. Ja. 400 meter til meter. 300-400 meter langt ned. Jeg trækker lidt tilbage, hvad jeg sagde.
Vi kan ikke finde ud af, om det er, fordi det hele er samme farve, at man ikke sådan kan fornemme, hvor langt der er ned. Altså, jeg kan godt fornemme det. Der er sgu ikke nogen tvivl her, og jeg kan godt se, at der er sikkert hvor fucking langt ned. Hvis jeg falder ned, så krasser jeg af. Men alligevel, det går sådan lidt i et med hinanden. Du kan jo lige prøve at stille dig derude, hvis det er. Den knækker. Den knækker, den der. Nu, vi ser ind og nu ud af test. Oh my god, be careful. It's fin for satan, den er tynd. Goggle. Your eyes look a bit nervous. I have big eyebrows. Ja. Er vi sikre på, at det godt går to, det her? Now I will scream the country I like the most. India! India! Hvorfor har du taget den op? Hvad fanden er det for noget, hvis der ligger en og sover dernede? Ja, så. Så var han bare endnu tungere nu da. Hey, nu får vi lige hurtigt et lille kig på solen. Ej, det er det, jeg er. Åh, vi kan have fået. Det er jo et lækkert sted, det her. Pas på hovedet. Nu bliver det lokalt, vil jeg bare lige sige. Der dufter godt. Hello. Det skulle efter sigende være en virkelig god restaurant, det her. Med sådan en lokal arabisk mad. Det vil have været table for two. Okay. Ej, men bord, det er jo ikke et bord, man skal sidde på jorden. Så sig da det til ham, at du ikke vil have et bord. Hvis han giver dig et bord, så forventer du siger noget. Okay. Thank you. Ej, mamma, får vi sådan lidt. Thank you. Wow, thank you. Ja, med skoene. Ja, så gør man lige sådan her. Det er sådan her, man virkelig sidder og hygger, når man skal aftensmad. Det er sådan lidt den dårlige måde, så sidder man bare. Det er seriøst drømmen, det her i Danmark. Hvad er det for sætter han til? Nu går han igen. Jeg hjælper. Det er bare noget, der er stået klar ude bagved. Skal du spise mad? Ja. Er det ikke paella? Jeg troede, det var sådan noget, man fik i Spanien. Det er virkelig godt, det her. Eller, altså, sådan, vi har ikke smagt på maden endnu. Det er en nice måde at spise mad på. Hallo. Der er sket der. Men spiser som det lokale. Jeg så det selv inde på TikTok. Det er faktisk virkelig godt. Jeg har simpelthen fået trumsyg. Det er på vej ud af begge ender. Jeg ud som et svin. Skud ud til... Til det, der står deroppe. Nej, det altså, det er ikke særlig tit, vi anbefaler noget. Og så vælger vi så lige at anbefale... Noget i Riyadh. Ja, der er nok aldrig nogensinde nogen, der kommer hertil. Jo. Men egentlig er vi også ved at komme til vejs ende i dag. Det er som om alting er ved at blive bygget op. De er lige lidt bagud i forhold til for eksempel Dubai. Men jeg tror, det her det bliver det nye. Jeg tvivler til gengæld på, at det bliver det ligesom Dubai. De mangler havet! Havet, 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 det gør alt. Vi er midt inde i en ørken. Lad os se. Vi ved det ikke, du ved det ikke, jeg ved det ikke. Ingen ved det, inderne ved det slet ikke. Men man kan sagtens rejse sig til, der er ikke det mindste. Og oven på det, så vil vi også bare sige tak, fordi I gang gør sig med i dagens video. Glem ikke at smide et like på den her video, det betyder altså latterligt meget. Og det gør det sgu, venner. Også subscriber og faktisk også smider en kommentar. Og husk at følge os på Instagram og på TikTok. Og nu kan vi vist ikke sige mere, så vi ses i næste video. Adios!